Og bag højre kanten finder fire hornemænd. Over for to OB-spillere her. Vælger lidt den fornuftige løsning, der får hun så i bolden igen. Og indlæg. Og så ganske fin indlæg, og der står 1-0, tror jeg. Ganske udmærket spil det her. Og det er Cecilie Fly, som den her omgang får lov at blive noteret for et mål. Og det er et rigtig, rigtig fint HB Køge-angreb, som leder til den her situation. Og så fik hun sit 6. sæsonmål. Den dygtige angrebsspiller for HB Køge kommer altså forrest på den her, på det her indlæg. Og Cecilie Holst, hun afviser hende altså slet ikke i den her situation. Ja, det er altså indlægsspillets ABC. Den tager selvfølgelig lidt en afretning her, Cecilie Fløg, men hun skal altså have kredit for at komme frem til den her. Dominerer altså hendes modstander i den her situation.